Og så synes jeg lige, vi skal lege hotel, ligesom vi plejer her om fredagen. Ej. Jo, og jeg tænker lige, at vi gør ligesom vi plejer. Du kan gå ned og tage badeværelse, Åse. Ej, det er hver gang mig. Ja, men sådan er det bare. Og det er bare fordi, når man er ældst, så er det altså bedst, det er den, der sidder her og koordinerer det hele. Fordi det er mig, der er med i styr på det. Så kom du bare afsted, Åse. Og Marianne, hun er allerede begyndt dernede. Hun er i gang med soveværelse nummer 1. Ja, tjek, tjek. Ja. Hvordan går det? Jeg er færdig. Er du allerede færdig? Ja. Okay, så kommer. Ja. Ja, det ser da nogenlunde ud, ja. Aha, hvad er det her? Ej, helt ærligt, jeg har altså gjort hvad om. Det har du så gjort ordentligt, det er nummer. Kom i gang. For fanden.